Hvad er kønnet, Misse, set fra en religionsvidenskabelig synsvinkel? Ordet køkkelmisse er en fordanskning af det latinske candelarum missa, der betyder lysernes messe. Som så ofte med en religions højtider, er der to aspekter, der smelter sammen, teologien og folkereligiositeten. Den kristne myte, der ligger til grund for køkkelmisse, er Maria, der frembærer Jesus barnet ved templet 40 dage efter hans fødsel. Den folkelige begrundelse for at holde fest 2. februar er, at det er midt om vinteren, hvis man altså regner vinterhalvåret fra 1. november til 1. maj. Det kaldes et overgangsritual. I den forbindelse piskede man i gamle dage frugttræer med ris, og man foretog rituelle pløjninger, alt sammen noget, der skulle sikre frugtbarhed. At spise flæsk skulle modvirke hungersnød. Kirken har også et ritual i forbindelse med køkkelmisse, nemlig indvielse af kirkens lys, alterlys med mere, til resten af året. Det sker ved den særlige messe Missa Candelarum, også kaldet køkkelmisse. Således er der altså to helt forskellige former for religiøs, der forbindes i køkkelmissen. Vi kan kalde det en aksial frelsesreligion over for animisme. Den aksiale frelsesreligion er en religion, hvor der tænkes at etableres en kontakt med en universel Gud i en metafysisk verden, nemlig himlen, på et helligt sted, templet Jerusalem, på et afgørende tidspunkt i verdenshistorien, nemlig dengang Jesus levede. Heroverfor har vi animismen, som er en frugtbarhedsreligion, det vil sige en religionsform, hvor naturen tænkes at indeholde metafysiske kræfter, og hvor det gælder om at sikre sig frugtbarhed og kraft, mana, gennem magi, som vi kan definere som manipulation ved mana, gennem regelmæssige, for eksempel årligt tilbagevendende ritualer. Og den her kombination af den officielle religion, eller elitens religion, eller hvad vi nu skal kalde det, og den mere folkelige animisme, eller frugtbarhedstro, den lokale religion, kender vi fra andre fester også. For eksempel påsken, hvor vi har den bibelske fortælling om Jesu død og opstandelse, og hvor vi for eksempel har påskeharen og påskeæg, der handler om frugtbarhed her og nu. Eller hvad med julen? Hvad består julen af? Igen en bibelsk fortælling, en kristen højtid. Og så er der juletræ, der er nisser, der er julemand osv. osv. Hvad er aksial frelsesreligion, og hvad er animisme? Det er noget af det, vi kan studere i gymnasiets religionsundervisning.